Ay, ay, ay. Oh mein. Jeg tror, der er spawn battle. Hej og velkommen til. I dag der spiller jeg noget creative selv. Fordi det er åbenbart, det er mange, der har set her på det sidste af mine creative videoer, så jeg tænkte, why not? Og nu er det sådan, at jeg har været inde på det der Drop Night meget og finde forskellige maps. Og så nu tænker jeg, nu prøver jeg en anden side. Det er en fransk side, så det er et fransk map, jeg spiller. Så der er nogle engelske ting, enkelte ting, der står på fransk på mappet. Men det er ikke så galt. Altså, jeg oversætter det meste af det. Det er nu. Altså, jeg kan flyde fransk selv, så jeg bruger Google Translate. Jeg skriver det ind, og så får det oversat. Men det er simpelthen et Harry Potter map. Det er faktisk to maps. Episode 1 og episode 2 hedder det. Hvor man så kommer igennem sådan lidt på Hogwarts, og der kommer vist flere i fremtiden. Så når der kommer flere, så kan være, at jeg kan spille det, hvis I synes, det er de er gode. Det var nogle gode maps. Der var lige lidt med den sidste, der drillede, men det får I se i videoen. Ellers så, ja, lad os bare komme i gang. Nu siger jeg, at vi bare skal i gang. Lige inden I går i gang. Uden kører ind i itemshoppen, så er det dejligt. Abonner også gerne, også like og alt sådan noget, hvis det er. I gad at gøre det. Det er simpelthen Hogwarts, tror jeg vist. Ja, det er noget med Harry Potter at gøre. Så vi skal flygte fra Hogwarts. Og jeg har taget det mest sådan troldmandsagtige skin, jeg kunne finde på. Det er hende her. Hun er sådan en heks. Det må være fint. Jeg har ikke det der magiskin med hende der. Hvad hedder hun? Elvira. Og Caster, tror jeg det hedder. Okay. Så. En af det egentlig Hogwarts til. Jeg har set meget Harry Potter. Og. Åh, det er ikke galt. Så kommer man ind her, og så er de der, alle de der borde der så. Der er checkpoint der, okay. Ah, okay. Så er det så her, de der borde, og der er også de der flyvende lys, som også er Harry Potter. Og så er det her op, Dumbledore han sidder, og lærerne. Ja. Okay. Hvad skal jeg så? Så skal jeg jo finde ud, gå ud fra. Kan jeg se nogle døre, eller et eller andet? Jeg kan ikke gå i ovnen, kan man? Nej. Man kan smadre dem her via. Kan man en eller anden grund i creative. Det her. Åh, shit. Okay. Og det kommer vi nok til på et tidspunkt. Hvad søren? Hul derovre. Det er herovre, vi skal over. At faklerne i den til sidst, de er lidt højere. Jeg skal herovre. Det er nogle lange hop, det her. Kan man ikke bare snyde og så starte her? Kan man ikke. Is. Jeg kan godt lide, når man kan snyde. Det er lige mig. Jeg prøver et B-hop. Det kunne jeg lige. Apropos B-hop. Jeg elsker den emote. Den kommer til at lolle rigtig meget med. B-hop tutorial. Nu finder jeg den her. Ja. Det er lige mig. Den er lige så høj op der der. Så kan jeg være, at jeg kan gøre det samme her. Jeg kan ikke stå der. Fuck. Jeg kan kun her på grund af pejsen. Okay. Jeg kan ikke snude der. Okay, det er faktisk ret langt hop det der, what? Sådan. Og det er nemmere bare at tage den lige herfra. Ja. Okay, checkpoint. Yes. Okay. Så er vi kommet til det der. Okay, så er vi kommet til det her rum. Som også er Harry Potter med alle malerierne ind til de forskellige stuer. Så jeg går ud fra. Vi prøver at komme helt op måske, så man kan det. Men det er eller andet i Harry Potter, så begynder de at bevæge sig. Det gør de nok ikke i det her, men altså. Det kunne da være sejt. Shit, jeg fik chok, der sidder. Nej, hvor sidder han? Høj, mit hjerte, det er bare. Kæft, det er ikke, så det kan komme. Okay, der er en eller anden, der skyder ned under. Okay, så bliver det. Og jeg fik et chok, mand. Ned under trappen. Ish, okay. Hvad vil de her så? Hvor er de henne? De var hernede, var de? Nej. What? Ah! Ja, okay. Det er ind til hemmelighedernes kammer. Så det skulle så sådan nogle slanger, og så skulle der sådan en kæmpe slange herhen. Med. Ja, det kan man ikke. Der dør man. Okay. Her også. Ah, jo. Okay, man skal måske hoppe derover. Godt få til at ligne mere, men den er også begrænset meget. Ouch. Meget plads man har. Så går sådan stille og roligt ind her. Ja, yeah, okay. Så er der en trap der. Vi går den her vej. Der er også en trap. Oh, fuck. Ouch.
Ja. Er der en trap? Ja. Nej. Rundt her. Jeg forventer, der er en trap med et eller andet sted. Der er en her. Jeg kommer lidt for tæt på. Det er lidt uheldigt. Åh, oh, shit. Ikke det, hvor langt man skal. Yes! Nå, så prøver vi det. Åh, oh, shit. Nej, jeg havde glemt, at trap var der. Oh my god, han er torsk. Men den går ikke gider gå af. Altså, hvad laver den trap? Den er da virkelig irriterende. Man kan ikke få det til at gå af. Ja, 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 ja. Okay. Er der flere traps nu? Ikke flere traps, vel? Var den i loftet? Den så jeg ikke. Oh my god. Ja, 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 nu vil den gerne. Okay, og så var der en trap i loftet her. Der. Ja. Den går igen. Oh. Så er der fire veje. Meget skøret med, en af dem har en trap ned under sig. Ikke noget der. Der er ting her, eller hvad? Og... Yeesh. Okay, så er vi her igen. Så prøver vi... Ja. Ja, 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 ja. Okay. Traps? Yes, really. Oh my god, gå af, tak. Hallo. Ikke det her igen, vel? Hvorfor? Nu er jeg i gang med det her med app egentlig. Har I set Harry Potter? Fordi det er for tit at vide, at jeg er rigtig mærkeligt, fordi jeg har set Harry Potter, men der er mange andre film, som de der man mener, man skal se, som jeg ikke har set. For eksempel Star Wars og, hvad hedder den anden? Ikke kunne blive Ringenes Herre, hedder det. Nej, jeg glemte den der trap. Oh my god. Men Harry Potter har jeg set. Har I set alle de der serier der, som man mener, man ikke ser, men film, man mener, man skal se? Jeg har sgu kun set Harry Potter. Den er så også god. Altså, hvad er der med den trap der? Hvorfor gider den ikke gå af? Den er træls placeret, den der. Oh my god. Der er ikke rigtig noget system i det. Så har vi den bare sådan her. Go, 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 go. Okay. Det fungerer vel også. Så kommer jeg herhen. Okay. Så metal. Gjorde det noget? Oh shit. Mad ind. Det var nok ikke det, jeg skulle. Har jeg ødelagt mappet? For helvede. Jeg stod noget med jern til gulvet, det gjorde jeg da også. Ja, jeg gjorde en trekant. Går vi ikke ud fra, at det er godt nok? Det er det måske ikke. Jamen. Har jeg nu udlagt mappet? Et gulv! Det er jo ikke. Okay, så det betyder egentlig ikke, at man skal bruge det til at komme til niveau 4, man skal bruge det ved niveau 4. På gulvet et eller andet sted. Så jeg går ud fra, at man skal få med død den vej. Man fortsætter rundt her. Man kan godt gå herned, før jeg kunne huske at kigge ind her. Man kan ikke komme under her eller sådan noget. Ah, der! Okay, ja, okay. Der er en dør her, okay. Yes, yes! Dør man så her? Please, ingen traps. Please. En sten. Ikke nogen traps. Det, jeg skal sige, skal bare stole på mapmakeren, og så Oh my god, I don't like this. Oh my god. Ja, tak. Åh, oh, fuck. Jeg håber, vi så ikke tager. Ja, er der noget her også? Nej, nej. Ja,
Jeg er så bange for traps lige nu, det er helt vildt. Ingen traps. Eller ingen traps. Okay. Nummer 4. Så jeg går ud fra, at man skal bruge... Man kan komme op der, eller hvad? Og hop, og hop, og... Ah, okay, jeg skulle lige sige, det er faktisk ikke det sværeste parkour, det her, men så gik det galt. Okay, så fire op. Ej, jeg skal også lige ramme. Ej. Ja. Okay. Så skal jeg bare ikke fail det der. Det gør jeg 100%. Ej, jeg fik den. Yes. Okay. Checkpoint. Hallo. Nej! Oh my god. Jeg synes ikke, jeg fik noget checkpoint. Jo, det der. Pyha. Det var lige galt. Okay. Så skal jeg vel rundt her, måske. Og der er dem, der nakker mig. Stille og roligt. Stille. Det må ikke være reload. For helvede. Tak. Ah, okay. Så reloader han lige pludselig hurtigt. Oh shit. Ja, reload. Nej, jeg er nødt til at komme rundt om. Oh. Ah, han reloader heller ikke der. Oh my god. Okay, nu reloader han med det samme, tror jeg, fordi han har næsten ingen skud. Okay. Det går det nemmere måde at gøre det på. Kan jeg kun have for ham med til at reload? Er han herovre? Nej. Fuck. Ikke dræb mig. Spil, ikke dræb mig. Jeg dør, jeg. Jeg kan ikke lide det her. Altså, der er en anden trap gemt. Et eller andet sted, det ved jeg. Ja, der er der en. Den kan så godt se til gengæld. Men altså... Oh, fuck! Den træls, den der. Kan jeg løbe rundt om? For helvede! Den kan jeg jo ikke, den der. Okay, den gik ikke af. Perfekt. Nej, nej, nej! Oh my... Jeg troede, der var spawn med. Oh my god. Hvad skal jeg løbe op? Nej. Nå, okay, det er det, jeg har med at gøre, fordi... Ikke så stressende på samme måde. Åh, oh, det der skyder, det er bare dem samme, håber jeg. Åh, oh shit. Sidste hop der, det er ikke nemt. Uha. Er der folk, der skyder her? Please, ikke folk. Ikke folk, der skyder. Uha. Åh shit, der er en, der skyder ind. Tror jeg. Er der ikke? Er der en, der skyder her? Nej. Jeg tror, jeg klarede den. Okay. Det var part 1. Så skal vi til part 2. Jeg tænker, vi tager dem i samme P2 i samme video. Nu hvor de hører sammen og sådan ting. Det giver mest mening. Okay, vi går bare. Nummer 7. Ja, det er fordi den fortsætter. Den anden slutter ved level 6. Det er derfor. Okay, hvad er det her? What? Man skal skynde sig. Okay. Det der, det vil jeg lige se, hvad det var. Jeg tror, det er det der, hvad Harry Potter er det? Det må være Harry Potter... Det går jo, det er den sidste, en af de sidste. Det er derfor, det der Ravenclaws loft, tror jeg, ikke noget, der hedder det, eller er fuldstændig galt på den. Hvor de skal have fat i en eller anden, tænke længe, de skal smadre en af de der horcruxer. Med en eller anden diadem, tror jeg. I don't know. Løb! Rigtig nej. Vent, hvad? Hvad skal... Hvad skal... Nej, det gør vi ikke. Vent, hvad? Og... Ikke det... Nej! Ah, det giver faktisk god mening nu. Nu tænker jeg lidt yderligere over det her.
Fordi det er noget med i filmen, der det her, det, sådan, det springer i luften, og så skal de jo skynde sig ud. Det giver god mening. Så det er fordi, det er eksplosion, der kommer, og så skal man skynde sig ud. Skal man den her vej? Nej. Det skal man heller ikke. Fuck! Ja. Den her vej. Nej, den her vej. Nej. Hvor skal jeg hen? Hvor skal jeg hen? Ah! Rundt her, ind her. Ind igennem her. Rundt her. Okay. Ja. Og ish, okay. Perfekt. Okay. Så er vi tilbage ved det store sådan rum med alle malerierne, hvor vi fører ind til de forskellige, hvad hedder det? Kollegier hedder det. Ish. Okay, jeg tænker vi på opad. Under trappen, den er, nej, ikke den her gang. Man går igennem et spejl, nej. Går igennem her? Nej. Le mot i passe. Det er sikkert, at man passerer. Det er sikkert, at der er en hul igennem det der tæppe der. Kalder den allerede nu. Jeg behøver slet ikke nogen oversættelse. Er super god uden. Eller noget. Man kan gå på de der malerier måske. Men man kan se, hvis der er mange bag det maleri der. Ja. Derover. But how do you do that? Hvis jeg nu gør sådan her. Ja. Nej. Kan man stå på den her? Ja. Og så der. Ja, okay. Hvad kan jeg så stå på dem her? Den ligner, man glider af. Den der, det er samme billede som, det er samme billede som den der, så den kan man godt stå på. Man kan ramme den herfra. Uden at... Ja, okay. Og så bare... Ja. Okay. Og den kan man så gå igen. Ja. Kæmpe beat. Okay. Lol. Jeg håber lige, jeg ikke bliver copyright striket for det der. Men det er sådan meget kort, det tror jeg ikke, jeg gør. Det er ellers meget nice, en lille melodi. Okay, det er en af de der opholdssteder. Det er din, ja. Ja, det må det være. Fordi, igen, jeg har set meget Harry Potter. Så det er sådan, jeg ved ikke om det er, om man skal forestille Gryffindor. Men så kan jeg huske, Harry han sidder her. Og så sidder han og snakker med ham der nede i... Hvor noget der, okay. Okay. Et eller andet Sirius Black, ja. Det har man stort snakker med inde i ilden. Okay. Okay. Nej, det kan ikke. Okay. Man kan ikke gå op. Nå! Så man skal gøre et eller andet herinde. Kan man hoppe igennem malerierne? Nej. Det er et hul et eller andet sted. Der er ikke rigtig plads til at lave det her. Ikke en ordentlig tilløb i hvert fald ikke. Hvor er det det, man skal? Hvor skal være det noget helt andet? Båndlet. Kan man stå på den her? Er det den til at stå på den der? Det tror jeg ikke. Hvor gør vinduet sådan der? Nu gør sådan her. Så. Nej, okay. Jeg tror altså, det er det, man skal. Ui! Den var faktisk tæt på. Det går, det så, man skal gøre det. Her kan man også få tilløbningen. Det er ligesom, jeg lige præcis ikke er højt nok. Men hvordan skulle jeg komme højere op? Oh my god. Altså, der må næsten være et eller andet ved det her dumme tæppe. Hvad er man prøver ned af stedet for en impuls måske? Og så kan man impulse det op. Jeg synes bare, jeg har tjekket over det hele. Jeg forstår virkelig ikke. Kan det der hop virkelig være muligt? Prøv lige en gang mere, så tjekker vi det dumme til. Igen. Det er vildt tæt på. Men der er ikke et eller andet. I don't know.
Okay, så der er simpelthen skjult dæk nedunder. Oh my god. Okay, hvor var de hen? Der. Oh my god, og så skal jeg herover. Det kunne jeg så heller ikke. Så det er godt, det ikke var et andet hop, jeg skulle klare flere gange faktisk. Fordi så havde det gået rigtig galt. Okay, så. Sådan der. Og så hernede, eller hvad? Ja. Okay. Okay, den her er aldrig nogensinde, altså, jeg kunne regne ud. Det var rent tilfældigt, jeg fandt den der. Okay, så er vi. Ja, hvor er det henne? Det er ikke Dumbledore. Nej, det er vel bare sådan sted i deres kollega? Nej, jeg ved sgu ikke. Hvad er den der? Okay, man skal derop. Okay. Kan man bare op herfra måske, og så op på lysekronen? Nej, man skal nok op fra lysekronen til lysekronen. Så vi skal gøre sådan her måske. Jeg kunne noget af det. Derop. Det er måske ikke god mening. Ja, okay. Og lysekrone. Eller den næste lysekrone. Eller måske ikke. Ah, okay. Det var meget nemmere. Okay, så ved jeg det. Herop. Ja, og så er det over på den der. Jeg kunne ramme. Jeg kan ramme den lige fra den her egentlig. Det er faktisk godt, hvad man kan det. Hvis man nu B-hopper her. Jeg ved ikke, hvorfor altid føler, man skal B-hop. Men det er sådan, er det. Ja. Ah, dommer. Det har jeg lagt mærke til, at I synes, jeg siger meget. Det gør jeg nok også. Det er altid en eller anden kommentar. Ah, dommer. Når jeg har sagt det i en video. Og det siger jeg åbenbart ret tit. Og fordi jeg er fodboldfan, og så er jeg vant til bare at råbe dommeren. Og hop. Ja. Og. Hvad? Sådan der, okay. Ikke nogen traps. Nope. Der er sikkert en trap, hvor du mener hjørnet, jeg passer på. Er jeg done nu? Altså, jeg forstår jo ikke helt fransk. Så det kan godt være, jeg er færdig. Det kan også godt være, jeg ikke er færdig. Går der. Der er ingenting. Er jeg færdig? Jeg kan godt være sådan noget, hvor der står GG eller sådan noget. Ej, der er mere. Okay. Der er mere. Don't worry. Vi er ikke færdige. Okay, så er det ned ad bakke. Og døre. What? Naha, okay. Ja, okay. Det er, okay. Det er den der træhovedet hund. Man kan løbe ned under den. Skal vi lige se, om der er noget mere andre steder inden. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Men der dør man. Har den ikke kun to hoveder, den her? Nej, det sidste hoved er der. Okay. Det er, åh, hvad hedder den? Den hedder Fluffy på dansk. Jeg kan huske, hvad den hedder på engelsk. Nej, så ryger vi ned ved de her planter, som som man sådan. Okay, ej, dommer, ej. Fuck. Prøv at sidde fast. Respawn. Okay, ikke bug igennem den her gang. Så jeg går ud fra, at man skal... Altså, hvis det er som i filmen, så skal man jo ned igen et eller andet sted. Men hvor kunne man komme ned igen her? Okay. Og rummet slutter herover. Okay. Der. Yes. Og... Og man synes, at det er et kæmpe skakbræt, eller hvad, ligesom i filmen. Eller en trap, måske. Det kunne også være meget sandsynligt. Men går jeg bare i ring? Jeg kan jo ikke se noget. Jeg kan ikke lige, Wow. Okay, det er simpelthen taget fra etteren, det her. Hvad gør den? Der er der dem der. Ah, okay, så man skal sådan. Ja, det her, hvor han så skal op og flyve på en kost, som er den her. For at få fat i sådan nogle nøgler, så han kan låse døren op. Og jeg går ud fra, at man bare, jeg tror, man dør her. Ja, man skal hoppe på de der nøgler for at komme over til døren. Okay. Okay, det er faktisk meget lavet. I like it. Så er det ikke den her vej, du den her vej.
Okay. Så vi skal der og der. Og her. Og. Der. Nej, det kan man ikke lave det hop, der kan man. Et langt hop. Ej, overhovedet ikke. Åh, det er der, når de har angrebet døren til sidst. Ja, okay. Alting giver mening, jeg kan se, hvad alting skal forestille. Og så skal man derover, okay. Jeg lige teste efter noget. Det får jeg lige oversat den der tekst. Og der står, at man skal ikke smadre lamperne, for de kan være nyttige for en. Jeg vil gerne lige vide, om man faktisk ødelægger dem. Så hvis man kan lave det hop her, fra den her over til den der, så vil jeg lige prøve at teste med den anden. Om den går i stykker, hvis jeg slår på den. Så hvis den gør det, så skal jeg sgu passe på, at jeg ikke starte forfra. Oh my god. Det kan man godt, okay. Det her. Okay, vi prøver. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har lyst til at teste. Det er sådan en ting, jeg bare har lyst til at teste nogle gange. Så den derovre. Var den i stykker, hvis jeg slår på den? Okay, to gange så var den. Det der hop der til gengæld. Det kan jeg ikke lige se pointen i. Igen. Det virker ikke nemt. Men man skal derovre. Nej! Jeg var også basically på den der. Jeg kommer op på den her. Okay. Det er dernede. Hvordan fanden fungerer det? Der rammer det også bare den her. Der rammer jeg også bare loftet. Oh my god. Ah. 20. april, når jeg sidder og optager det her. Det er spændende, om det kommer ud i morgen, eller om det bliver om en måned. Og der er så mange hop efter os, tror jeg. Er det ikke også nogen, der kommer derover? Nej, slutter der. Okay. Jeg prøvede lige, så jeg kunne finde en tutorial til det her. Og det viser sig så, at den eneste video, jeg kan finde, er nogen, der spiller det her map. De troede, man var færdig der, hvor jeg også troede, man var færdig, så de stoppede videoen der. Så de har ikke prøvet den her del. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Ja, jeg klarede det op igen. Perfekt. Jeg ved ikke, hvordan det gjorde. Oh my god, ikke fail det her nu. Kommer jeg til. Nej, jeg kom der, ikke vel. Jeg gik i panik, fordi den kom, og så, oh my god, jeg glemmer at time det med den, og... Okay, så skal jeg derned, og så skal jeg skynde mig derovre. Oh my god. Ja, den hoppede ikke! Den hoppede ikke! Oh my god. Det har faktisk ikke været så tildurret med før. Det er da helt vildt. Okay, det er sådan en anti-tilt dans. Fordi den bliver man sgu glad i, ja, i hovedet af, eller det hele taget. Kan jeg komme op på den her? Det kan jeg ikke. Nå. Okay. Nu har jeg den. Eller det har jeg ikke, men nu den... Ja. Skulle jeg sige, at jeg har faldet til ro, men så sker det der. Jeg har det fint. Jeg har det fantastisk, bare roligt. Ingen problemer. Alt under kontrol. Jeg skal bare have en psykolog efter det her, men udover det, så alting det er under kontrol. Altså i min sidste video, der havde jeg 10 kills. Der var 5-6 mennesker tilbage. Og jeg havde redeploy, og det var fall damage, for jeg kan se, at jeg havde redeploy. Eller jeg glemte, at jeg havde redeploy. Ja. Men den her, det her, altså, det her, det føles værre. Ja, det kan jeg lave. Det eneste positive ved det her, det er, at når jeg engang er færdig med det her map, så kan man nu skrive på min gravsten, at jeg er død på Hogwarts. Det er ikke alle, der kan det.
Det er faktisk ikke ret mange, der kan det. okay. Den gad ikke hoppe! Det er rigtig, rigtig lang tid siden, at jeg har været så tiltet. Over et fucking hop. Jeg hopper for langt igen, jeg hopper for langt igen, jeg hopper for langt igen! Hvad har jeg gang i? Hvad er gang i? Er man det der overhovedet nu? Det er sent, jeg tænker over det, men altså... Så står vi herude igen. Hvorfor gør vi mon det? Det er fordi, at det der map, det er fuldstændig broken. Det er sådan et fuldstændig syg hovedparkour. Så jeg har fundet ud af, mapmakeren har vist lavet det samme map, bare ved det der, hvor jeg kom til, der er de der barriere, der flytter sig, de er der ikke, som han har tid til faktisk at lave det der hop. Og efter jeg brugte jeg virkelig langt, jeg brugte en time, og jeg har været tiltet den sidste time, og oh my god. Nu prøver vi den her, og jeg cutter ind til jeg nåede derhen. Og så håber jeg, inderligt håber, at det virkelig er det map, hvor han har fjernet det. Ja. Vi ses om lidt. Ja. Vi ses om lidt. Og du er her i velkomste. Og nu håber jeg, at de der barrierer, de er væk. Åh, ja, det er de. Okay. Det er faktisk tredje gang, jeg er inde i det her map nu. Fordi, da jeg startede forfra før, så gik der ikke 5 minutter. Så kom den der en time tilbage bug. Og den orkede jeg ikke lige. For jeg vidste ikke, hvor meget der var efter det her. Kæmpe jis, det tog ikke ret lang tid faktisk. Dumme nøgler, dø. Åh, ikke på ting, så en eller anden, der skød mig her også. Hvad er det her? Er det hårdt 3? Okay. Så det var det sidste. Oh my god, så det kommer ikke ind til nu. Det kommer i 3'eren simpelthen. Okay. Så alt det her, det var faktisk... Ja, nogen grund. Okay. Men episode 3 kommer på et tidspunkt. Og det fortsætter ned mod de vise sten. Hvor Harry Potter skal spille skak. Eller det er vist ham der Ron, der gør det. Og så kan jeg ikke huske, om der kommer noget efter. Så tror jeg bare, det er nede i rummet med de vise sten. Og hver den liste går igennem nogle ting ved de andre. Ja, det er faktisk godt map, udover lige det her til allersidst. Altså, jeg er langt siden, jeg har været så tiltet over et map. Men jeg fik det da klaret på den nemme version. Jeg tror ikke, den anden var mulig. Det tror jeg simpelthen ikke på. Det var så... Ja, det var forfærdeligt. Men i hvert fald, hvis I kunne lide den her video, trods at... Ja, jeg ved ikke, nogen af jer synes faktisk, det er sjovt, når jeg tilter. Jeg hader det, men det er jo klart, jeg kan også godt lide at se andre til. Det er sjovt nok. Men hvis I kunne lide den, smid gerne en like og abonner gerne, hvis I vil se mere. Det kan være, at I vil se træerne, det her, når det engang kommer. Håber det ikke er buggy. Det var lækkert. Men til næste gang. Hej hej.